skal vi ud og rejse lidt. Vi skal til spændende lande i en flyvemaskine. Først tager vi til Afrika, hvor alle de er sorte og ingen tøj har på. De ligger i en hængekøj, dovner hele dagen og spiser kun banan. Og aben er deres bedste ven. Altid er de sammen, de ligner jo hinanden. Der er så sjovt i Afrika, ja ja ja. Flyvemaskine, stop her ved vi af. Så når du ser en neger på din vej, så bliv ikke ræd, for han er næsten ligesom dig. Han ser da godt nok meget mærkelig ud, men husk på min ven, det skyldes mest hans flade tud. Nu tager vi så til Kinas land, hvor øjnene er skæve og huden den er gul, ja. De har et meget mærkeligt sprog, ingen kan forstå det, det er rene volapyk. Kineserne de elsker fis, tralala, især når de har fået en stor skål ris. Så ser du en kinøjser på din vej, så bliv ikke ræd, for han er næsten ligesom dig. Hans ansigt er da godt nok lidt specielt, fordi hans øjenbryn, de har en vinkel som et telt. Ja, han ser virkelig meget morsom ud, og hans gule hud kan ikke fjernes med en klud. Hans krop den er så lille og så fin, at vil han snakke med dig, så må han altså bruge en trampolin. Grønland er det sidste stop. Her på dine huler, de kaldes eskimoer, og de har ingen eller vand, og heller ingen penge, kun til øl og snaps. De spiser spæk til morgenmad, og også til frokost og til aftensmad. Men ser du eskimoer på din vej, så bliv ikke